Også i sengen tager jeg ansvar. Ja, du kunne bolle hele dagen. Ja, det kunne jeg. Camilla, det lykkedes også at få fat i Mads, din kæreste. Og så godmorgen, Mads. Godmorgen. Der er stor aldersforskel på jer to. Ja. Ja, hun er 33, du er 25. Du har fået lov til at blive bonusfar for Camillas dejlige børn. Hun er lidt skruk, du vil egentlig gerne vente lidt. Så er du rødhåret, har vi ladt os fortælle, Mads. Ja, det er også rigtigt. Vi skal nok lade være med at drille dig alt for meget med det, men hvis du dog bare havde lidt mildere temperament end det, Camilla, hun har fortalt dig, så kunne det da godt være. Her kommer der en sang fra dig, Camilla, til din kæreste Mads. Selvom at der er nogle års forskel imellem jer, jamen, så elsker du ham jo alligevel. Okay. Jeg er Mads. Jeg er Camilla. Du er gammel. Du er ung. Jeg er glad for ældre kvinder. De yngre har en bedre pung. Men selvom aldersforskellen er stor, så har jeg fundet mig en sugarmor. Jeg har børn. Jeg er selv barnet. Jeg vil have flere. Er ikke klar. Når du vil ellers gerne øve. Det er nok som bonusfar. Okay, ja, selvom aldersforskellen er stor, så føler jeg mig lidt som storebror. Jeg er rødhåret. Mit er lyser. Kan blive galt. Ja, fy for fan. Også i sengen tager jeg ansvar. Ja, du kunne bolle hele dagen. Ja, det kunne jeg. For der er nemlig forskel på os to. Ja, du er lidt Pinocchio. Så er du Geppetto. Okay, sidste vers. Er vi klar? Ja. Var i forhold. Var jeg også. Da vi mødtes første gang. Og da vi endelig var sammen. Lød det lidt som operasang. Men selvom fælles forskellen er stor, så er Camilla grunden til at Mads han gror. Er du tilfreds, Camilla? Ja, men det var svært. Jeg kan jo ikke være med grisen. Hvad siger du, Camilla? Jeg skal lige lade over grisen, tror jeg. Ja, det er helt